Det her det vil være en kort præsentation af emnet Anorexia of Aging. Mit navn det er Mette Geil, og det er mig, der vil fortælle om det. Måden jeg bygger det op på, det er, at jeg vil bygge det op som et mindmap, sådan så vi får et overblik af det. Det er sådan, at Anorexia of Aging er en tilstand, som skyldes rigtig mange forskellige ting, og kan skyldes forskellige ting hos forskellige personer. Så den første, jeg vil fortælle lidt om, det er appetitreguleringen. Det er sådan, at som vi bliver ældre, så sker der det, at maven tømmes langsommere. Maven den tømmes langsommere, og det skyldes to forskellige ting, og det resulterer egentlig i en længere oplevelse af mæthed. Når maven tømmes langsomt, det skyldes egentlig to ændringer. Det der faktisk sker, det er, at maden den går hurtigere igennem fundus, som er den øverste del af maven. Hvorefter den kommer hurtigt ned i atrium, som er sådan hoveddelen af maven, størstedelen af maven, hvor sådan nedbrydningen også sker. Og her vil maden opholde sig i længere tid. Når maden opholder sig længere tid i antrum, jamen så vil det resultere i, at mæthedsfornemmelsen, den vil vare længere tid, fordi strækreceptoren rundt om maven vil være påvirket i længere tid. En anden faktor i vores appetitregulering er en ændret koncentration af forskellige mæthedsregulerende hormoner. Og en af dem, de hormoner, som er med til at regulere vores mæthed, er kolecystein. Når maven tømmes langsomt, det skyldes egentlig to ændringer. Det der faktisk sker, det er, at maden den går hurtigere igennem fundus, som er den øverste del af maven. Hvorefter den kommer hurtigt ned i atrium, som er sådan hoveddelen af maven, størstedelen af maven, hvor sådan nedbrydningen også sker. Og her vil maden opholde sig i længere tid. Når maden opholder sig længere tid i antrum, jamen så vil det resultere i, at mæthedsfornemmelsen, den vil vare længere tid, fordi strækreceptoren rundt om maven vil være påvirket i længere tid. En anden faktor i vores appetitregulering er en ændret koncentration af forskellige mæthedsregulerende hormoner. Og en af dem, de hormoner, som er med til at regulere vores mæthed, er kolecystein. Hvis vi kigger på kolecystein, så sker der det med alderen, at der kommer en øget koncentration af det her hormon, som vil cirkulere i plasma. Og det vi ved om kolecystein, det er, at kolecystein er ansvarlig for op til 10-20% af mæthedssignalet. Det vil sige 10-20% af det signal, som siger, nu skal jeg ikke spise mere. På samme måde som koncentrationen af kolecystein stiger, så vil koncentrationen af amylin også stige. Og amylin er også et hormon, som går ind og er med til at regulere vores appetit. Og det er det ved at signalere mæthed. Så det vi har kigget på indtil videre har været noget fysiologisk, der er sket med kroppen. Det jeg gerne vil snakke om nu handler om, hvad sker der egentlig med nydelsen af mad. Så når vi kigger på nydelsen af mad, noget af det, der påvirker det er blandt andet, at det ser ud som om, at med alderen, så får vi færre smagsløg. Det vil sige, det ser ud som om, at nogle af de her celler, som ligger på tungen, som skal regulere eller som skal registrere smagen, at de forsvinder nogle af dem. Og det påvirker blandt andet, hvordan de ældre de smager, og blandt andet så er der vist, at ældre har sværere ved blandt andet både at smage surt, sødt, salt og bitter. Og det betyder selvfølgelig, at
maden bliver mere ensformig i smag, og det kan altså påvirke lysten til at smage. Så fordi de ældre har sværere ved at smage de her grundsmage, så er det altså vigtigere, at maden kommer til at smage kraftigere for at påvirke lysten til at spise dem. Noget af det, der understreger, eller noget af det, der underbygger, at mad skal smage kraftigere, når vi laver mad til ældre, det er, at mange ældre faktisk vurderer smagen som at være meget vigtig for deres lyst til at spise. Det er desværre sådan, at der ikke er rigtig nogen studier, som viser, at en kraftigere smagende mad påvirker ældres lyst til eller energiindtag. Men det man kan sige, det er, at der ligger jo noget i at spise, som udover at påvirke deres ernæringstilstand, kan påvirke sådan en bredere definition af sundhed. En anden aspekt af anorexia of aging er sådan noget som sociale ændringer, som for eksempel er sådan noget som mindre fysisk aktivitet, som vil påvirke appetitten i en negativ retning. Det kan også være færre økonomiske midler, det vil sige, at der er ikke råd til at købe det samme, som der var før. Og så er sådan noget som plejehjemsmad, som for flere bliver opfattet som ensformig, kedelig mad, med til at påvirke til et lavere energiindtag på grund af et lavere lyst til at spise. Og så er vi inde i snakker om den her med nydelsen af mad igen. Det sidste emne, jeg vil tage op her i forhold til anorexia of aging, det er, at vi ved, at visse typer af medicin kan være med til at påvirke ældres appetit. Noget andet, der sker med alderen, det er selvfølgelig også, at der sker nogle psykiske ændringer hos de enkelte personer, og som vil påvirke deres energiindtag. Det er blandt andet sådan noget som ensomhed. Vi ved, at ældre, som har mistet en livspartner, har sværere ved at få spist. Det kan også være sådan noget som depression, som blandt andet hænger sammen med ensomhed, eller i hvert fald som kan hænge sammen med ensomhed. Så er der sådan noget som demens, som også kan påvirke ældres evne til at huske eller til at få spist. Og så er der faktisk visse ældre, som udvikler anoreksi nervosa. Det ser man især hos vægtfokuserede individer, altså hos individer, som tidligere i livet har været meget fokuseret på deres vægt. Nu har vi et samlet billede over visse elementer i forhold til udviklingen af anorexia of aging. Vi har nogle fysiologiske elementer, som handler blandt andet om appetitregulering, som er ændret. Vi har nogle psykologiske og sociale ændringer, som påvirker både lysten og evnen til at spise. Så har vi en kategori her, som handler om det at smage maden. Og som sagt, så sker det jo som det, at ældre smager dårligere eller mindre end os andre. Og så er der en punkt her, som jeg har gået meget let henover, som handler om medicin, som også kan påvirke både lysten og